Jeg hedder Birgit Stavsholm, og jeg har lige været til et foredrag med Christina Arves, der hedder Fuck Flinkeskolen. Og den kører hun hele vejen igennem. Super, super, super inspirerende, skideskægt, fantastisk underholdende, power hele vejen igennem. Og man gik derfra og tænkte, ja fandme, det er det, jeg skal. Jeg skal ikke finde mig noget, og jeg skal prøve noget nyt, og jeg skal ture noget mere. Så fuck Flinkeskolen. Gå ind og se Christina Arves.